Da tiden var inde, gik Jesus derhen sammen med apostlene, og de satte sig omkring bordet for at begynde måltidet. Jesus sagde til dem, af hele mit hjerte har jeg længtes efter at spise dette påskemåltid sammen med jer, før jeg skal lide. For jeg siger jer, det er det sidste påskemåltid, jeg tager del i, indtil der bliver den fuldkomne påske i Guds rige. Så tog han et bæger med vin, takkede Gud og sagde, tag denne vin og del den imellem jer. For jeg siger jer, jeg skal ikke drikke vin igen, før Guds rige kommer. Senere tog Jesus et brød, takkede Gud, brækkede det over, gav det videre til disciplene og sagde, dette brød er mit legeme, som ofres for jer. Spis det til minde om mig. Efter måltid tog han vinbægeret og sagde, dette bæger vin er mit blod, som udgydes for jer. Det besegler den nye pagt. Jesus fortsatte, men en af jer, som spiser sammen med mig, vil forråde mig. Menneskesønnen skal dø, sådan som Gud har bestemt det. Men ved det menneske, som forråder mig. Straks begyndte disciplene at diskutere, hvem af dem, der kunne finde på at gøre sådan noget. Disciplene diskuterede også, hvem af dem, der var bedst egnet som leder. Da sagde Jesus til dem, denne verdens magthavere hundser med dem, de har under sig. Og selv en diktator ynder at kalde sig folkets velgører. Sådan skal I ikke opføre jer. De, der er ledere iblandt jer, skal være villige til at tjene dem, de er ledere for. De, som har højest rang iblandt jer, skal stå på lige fod med dem, som har den laveste rang. Ude i verden er det sådan, at den, der bliver beværtet, er større end den, som tjener ved bordet. Men jeg er iblandt jer som den, der tjener. I har trofast stået sammen med mig i mine prøvelser. Med den autoritet, som min far har givet mig, lover jeg jer nu, at I skal få lov til at sidde til bords i mit rige. Ja, I skal få lov at sidde på troner og regere over Israels 12 stammer. Jesus henvendte sig nu til Simon Peter. Simon, Satan vil friste jer til fald. Men jeg har bedt om, at du ikke skal miste troen. Når du senere hen angrer og omvender dig, da styrk de andre disciple. Herre, svarede Peter, for dig er jeg villig til at gå i fængsel, ja, til at dø, om det skal være. Det siger jeg dig, Peter. Inden natten er forbi, og hanen galer, har du 3 gange nægtet at kendes ved mig. Derefter spurgte Jesus disciplene, da jeg sendte jer ud uden pung eller taske eller ekstra sandaler, kom I da til at mangle noget? Nej, svarede de. Men nu skal den, som har penge, tage dem med. Den, som har en taske, skal tage den med. Og den, som ikke har et svær, skal sælge sin kappe og købe et. Det skriftsted, der siger, han blev regnet som en synder, vil snart gå i opfyldelse. For det, der er skrevet om mig, skal nødvendigvis opfyldes. Se, herre, vi har 2 svær. Nok om det, svarede Jesus.